På Falster arbejder man i hop og galop for at redde en stor kulturbærer. For væddeløbsbanen Carcenter Racetrack risikerer at skulle lukke til næste år. Det sker efter et bredt flertal i Folketinget har besluttet at skære i midlerne til dansk hestevæddeløb. Her er Jens Arne Hansen. Han skal køre trav i dag på 40. år. Så er jeg færdig med at varme op. Så er det alvor. Men til næste år kan det være, at Jens Arne skal finde på noget andet at lave. For banen han bruger kan meget vel være lukket om et år. Jamen det betyder jo så, at jeg er færdig som professionel travtræner og skal finde noget andet, jeg nærmer ved. Dansk hestesport modtager lige nu 97 millioner kroner i årlig støtte fra staten. Men i Folketinget er det blevet besluttet at sadle om, så hestesportens tilskud beskæres med 15 millioner kroner fra næste år, stigende til 30 millioner over de næste 4 år. Alle besparelserne på hestesporten går til dansk idræt. Der bliver toppet stille hernede, ikke? Det er der jo ingen som helst tvivl om, og det er jo klart, at der er jo ikke engang nogen, der kan træne her, for hvem skal vi lige holde anlæg, hvis ikke der er jo ikke nogen økonomi i. Jo. En af dem, der stemte for at tage penge fra hestesporten, var Marlene Borst, kulturordfører for Radikale Venstre. Det gør vi jo, fordi at man kan sige, at i forhold til hvor mange støttekroner, at det er ikke hestesporten generelt. Det er jo vigtigt at fastslå, at det er specifikt travsporten og den del af travsporten, som man måske i virkeligheden burde betragte som erhverv. Det er den del, som i størrelsesordenen af, hvad man giver i støtte per deltager, er markant højere, end den er på de øvrige idrætsgrene. Og derfor havde vi selvfølgelig blik for det område. Ja. Men denne sammenligning holder ikke vand ifølge travekspert Carsten Bønsdorf. Jeg siger, at det er en helt forkert regnemetode, fordi hestesporten får de her små 100 millioner om året som en kompensation for at have afgivet deres totalisatorbevilling. Støttekronerne kommer fra en aftale, man lavede med staten og Dansk Tipstjeneste i 2000. Her gav Dansk Hestevæddeløb afkald på deres totalisatorspil, et spil, hvor oddsene skifter alt efter indskuddet på løbet. I stedet overtog Dansk Tipstjeneste rettighederne til spil på Dansk Hestevæddeløb. Hestesporten fik til gengæld 30 millioner kroner som opstartsgebyr og en årlig støtte på 100 millioner kroner. Og det er denne støtte, der nu skal slankes. Derfor har Hestesportens finansieringsfond bestemt, at Falsterbanen skal lukkes. Det går ondt under alle omstændigheder at lukke ned. Det er klart, at du mister, og du risikerer jo at miste heste, du risikerer at miste mennesker, du mister power, du mister interesse ved at lukke. Det er vi godt klar over. Det er jo meget alvorligt at lukke. Dennis Stenbæk, der er direktør for banen på Falster, er en af dem, der berøres mest af forliget. For det er hans bane, der skal lukkes. Til stor overraskelse for ham selv. Det forstår vi ikke rigtig noget af. Det giver ikke nogen mening at lukke en velfungerende bane. Jeg aner ikke, hvordan jeg skal forholde mig til det, fordi hvordan lukker man et selskab, der er sundt? Det er ikke fordi, vi er syge eller noget på noget. Vi har lavet overskud de sidste 22 år. Jeg er sgu lidt træt af det. På Rådhuset i Guldborgsund er borgmesteren lige så utilfreds og overrasket over at skulle sige farvel til travbanen. Man vil nu med det her projekt samle travbanerne i de 5-6 største byer, og det kan jeg lige så godt sige, det er ligesom meget en anden centralisering, store modstandere af. Og desuden så viser det jo sig, når man går ind bag ved nøgletallene omkring omsætningen, som i virkeligheden er det, man lukker på grundlag af, så på en fornuftig almindelig onsdag eller torsdag, hvor der er løb på travbanen, jamen der har vi en omsætning på 400.000. Og Charlottenlund, de har faktisk kun en, der er 50% større, altså 600.000. Så man kan jo ikke sige, at vi på det grundlag ligger helt i bund. Hvorfor er det lige netop de 2 baner, der skal lukkes? Jamen det er, når du har 9 baner, og du går ind og kigger på den, så kigger du på, hvordan agerer de spillemæssigt, og hvad har de af betydning for den samlede sport. Og når du kigger på betydningen af den samlede sport, så er det dem, det gør mindst ondt på den samlede sport. Selvom væddeløbsbanen på Falster er blevet en politisk kampplads, skal Jens Arne og hesten Pepsi Trolle stadig køre løb på den i dag. Der tælles ned. Løbet er i gang. Jens Arne sætter sig tidligt på en 3. plads, men han kan ikke finde plads til at komme forbi. Sidste runde. Jens Arne finder plads.
Han går forbi nummer 2 og nummer 8. 100 meter til mål. Han holder sig på førstepladsen. Og han vinder. Endnu en sejr til den garrede kusk. Og stål til ham. Så jeg tror du kommer til at køre om et år? Ja, det er jeg naiv nok til at tro, ja. Så tager han endnu en om et år. Der bliver taget stilling til dansk hestevæddeløbs fremtid på mandag, når travbanerne og Hestesportens Finansieringsfond mødes for at drøfte en alternativ løsning. Men som det ser ud lige nu, lukker travbanen i Nykøbing Falster, hvis beskæringerne bliver vedtaget, når Folketinget skal stemme om forslaget til september.